nogle bøjser. Det er faktisk det der one video jeg lavede, der er det sygeste jeg nogensinde lavet, for det så fucking godt ud, men det må jeg lave det på. Du skulle have filmet det. Hvad? Du skulle have filmet det. Ja. Krøls for helvede! Vil du gerne derop? Ja. Så lad mig lige gå her. Så hop. Hop dog! Så du kunne komme op, hva'? Så måske skulle vi... Her! Jeg kan komme ned! One dig en kylling! Så er det Jeg kan faktisk kun one dig. Go B, go B. Please B. Jeg tror jeg så på den spejl der. Oh, that one. Nej! What? Der kommer en af Fik du 3 one dig, eller?